Hey folkens, jeg havde lige glemt at tage min mikrofon ned. Hey folkens, og velkommen til endnu en video. Og i dag så skal mig og Lukas, ikke også? Ja. Ja. Vi skal spille noget Team Deathmatch. Ja, vi aner ikke hvad det er, Jeg men... har ingen idé om hvad det er, men det ved Lukas åbenbart. Nej, jeg ved ikke så meget om det, men... Det er åbenbart noget med, at der sådan er forskellige... Ja, som I nok kan se, er der 5 kits her. Og Lukas må jeg godt lige tage mit gæt til mig, fordi der nok er den bedste. ja, Jeg tror det er det. det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror... Er den fuld diamond og økse? Ingen. Det er også en diamond. Kom, okay, går du ind i den der Team Deathmatch? Hvordan vælger man det? Ja, det kan man også gøre. Gå ind i den, altså. Hvor svært kan det være? Hvor svært kan det være? Standard sword har jeg. Ja, det er fordi, at du er en knight. Blå, alle vil gerne blå. Ja, jeg er også blå. Okay, jeg er blå. Så sådan. Lukas, hvad skal vi være? Jeg er gået... Det her, det ser sygt godt ud. Har du ikke set mig? Tusind, jeg kommer til at tage Ranger. Jeg har fuld freaking dia. Jeg aner ikke, hvordan man spiller Ranger. Jeg kan ikke nok, fordi Lukas! Ja? Jeg kan også godt bloktorset. Hvad er jeres Marawampe yndlingsfarve? Min er den der kister. Ja. Lukas? Ja? Hvad er din yndlingsfarve? Hjælp mig, Tristan. Det er faktisk gul. Spørg bagfra. Jeg har ikke engang sådan kommet ind i en fight. Nå, hej. Okay, smør. Hej, Ja. fik du. Vi tager os ham her. De blaze, eller sådan noget. Ja, det er... Jeg popper min... det her er mage. popper min gavel-agtigt. Ja, soup. Ja. Okay, er du sød og sådan snippe ham? Jeg... Fighter jeg. Lukas, jeg går ind for the fight, så går du ind for the shoot. Ja, jeg er så et Ranger, ikke? Så... Jeg tror, der kommer en mere. Ja, men jeg spiser på. Ja. Hold! Hvad sker der lige for ham? Har han ikke afstillet eller sådan noget? Nej, det er, hvis man går assassin. Nå, så man skal faktisk bare dræbe alle. Ja. Nå, okay, det ser nemt ud. Ja, det er det. Men næste gang, jeg tænkte også på at gå assassin. Men altså... Assassin er... Jeg tænker, at vi skal lave videoen, hvor vi er en af hver kit. Ja. Og nu synes jeg, at du skal være... Jeg køber bare ting lige nu. Du skal være brood, okay? Du skal være brood. Look. Du har 7 sekunder. Sådan. Hvorfor skal jeg være brood? Fordi det var jeg før. Og så vi skal alle sammen være det sammen, okay? Hvorfor har du sådan en water bottle? Ja. Hold op, der er mange mushrooms. Oh my god. Man kan libe. Lukas, jeg var den, der fik flest kills, så var det tro. Men jeg var chain, der var en, der fik flere. Løb. Der er helt fuld team. Ja, præcis. Det er det, jeg er det også. Det ved jeg ikke. Er det bare mig, eller assassin, sådan like det mest OP kill? Det er det. Jeg tager pil. Men nu skal jeg vist lige til at komme ud af vagten her. Okay, jeg må lige se, om jeg lige kan gå. Easy kills. Nå ja. Easy kills. Han poppede lige en mushroom, men jeg fik ham. Lukas, hjælp. Ja, jeg er på vej. Hjælp den.
igen er jeg... Pas på! Lukas, jeg har... Jeg bliver lige nødt til at komme ind. Ja. Lukas? Ja. Der er 3 på vores team, der er 1 på deres, og det er ham der. Rush team. Han hedder Rush. Yes, jeg fik det! Lukas! Hvor mange kills? Du fik 3 kills. 3 kills. Undskyld, vi er lidt stille. Men det her er altså ret sådan intenst. Tristan coming with KS. Ja, jeg går assassin nu. Det er sådan helt klart det bedste. Jeg aner ikke, hvordan man spiller mage. Og jeg er også assassin. Ja, jeg tænker, at... Og så bagefter tager vi mage, så du siger nej. Jamen Tristan, jeg tænker, at vi også laver nogle flere videoer om det her, fordi det her er faktisk ret sjovt. Ja, og så går vi sådan et kit hver eneste video. Det kunne være, at vi skulle lave nogle flere i aften. Fordi i aften, der skal jeg faktisk sove her hos Tristan. Ja, så Tristan var super excited. Tristan, vi er heldigvis sammen. Nå jo, vi glemte være lidt til. Ja. Hold op, men har også archery. Ja. Hold op, man kan spamklikke meget med den der. Men man kan også slibe. Libe? Ja, man kan libe med sådan en økse, sådan noget standard. Er det ikke et bait? Jo, det tror jeg. Og så dræber jeg mig, okay? Okay, og det er du helt sikker på? Every time I go in, Jamen, asking myself why. Hoping up just a bit. Lukas, jeg var den første. Jeg var den anden DD på vores team. Gå ind i en anden, eller skal vi bare blive lobby? Jeg synes, vi bliver i lobby. Yeah. Ja, vores team vinder. Nej, vores team bliver rigged. Men næste gang skal vi så gå mage. Jo, så tager vi nej. Ja. Så kommer vi også sådan lave andre. Ja, vi kommer til at lave et par videoer, hvor vi går mage. Fordi det er alt for OP mage. Ja, mage er det bedste kit. Ja, det er alt for OP, fordi hvis du fanger dem inde i den der iskule, ikke? Så er det, at du bare kan blaze ham og slå på ham sådan død. Fordi så får han nemlig firestick og alt. Det kan du se. Det er sådan noget standard axe, kan det være, at man sådan højre på det. Ja, så sådan tager... lige har fået slik. Jo. Ja. Ej, Lukas? Ej, det er mellemstrat, det der. Oh my god! Det er en god strat, ham der lige her. Lukas? Hvad? Han lukkede sig inde her, ikke? Og så lavede han det der iskugle, så folk ikke kunne komme ind. Ja. Så lod han en komme ind, så skød han dem med fire ud, og så lukkede han ligesom igen. Lige en kom ind, og så crittede han, og så lukkede han igen. Jeg er gået mage. Jeg aner ikke. Ja, det er godt. Men kan man opgradere? Ja. Ej, okay, det er sejt. Hvordan er det, man skyder på den sådan? Aner det ikke, men hej tusind. Vi er på samme hold igen. Jeg tror, sværet højre klik, så det er blaze ting. Ja, jeg kan... Nej, det er snowball. Snowball. Altså, det er iskubler! Jeg har lige fanget så vores teammates! Nej, det er mig. Jeg har fanget mig selv. Nå, hvordan? Kan man så bare gøre sådan her? Hvordan fanger du dig selv? Lukas? Hvordan fanger du dig selv? Hvad mener du? Hvordan fanger du dig selv sådan her? Ja, du højreklikker på øksen. En højreklikker ned i jorden med øksen? Du kan også højreklikke. Bare højreklikke. Nu kan jeg ikke komme på. Every time we go in, I'm asking myself why. Okay, så vi er stadig på samme ting. Men der er ret OP der. Du. Har du lige set det? Men levitator er det. Lukas 2 sekunder, jeg skal lige hen og drikke. Tristan? 2 wheel beans. Lukas, jeg klarer den her. Lukas lærer mig at komme op bag mig med sovs. Okay? Han tror, jeg er sygt lukket, men det er jeg så. Men jeg er højt ind. What's you? Jeg prøver lige en mushroom stew. Oh damn bro, hey, what you? Han er
der, han er god. Har du lige set Ums? Ums dræber folk sådan noget. Crazy. He got the crazy snack. Okay, nu kan jeg dræbe en, ikke? Han spammer bare det der møg. Og så er det lige en, der lige kommer og slår stille. Ja, vi vandt. Vi vandt selvfølgelig. Lukas, det var Team Flawless. Team Flawless. Jeg fik ikke. Hvis jeg var den eneste, der ikke fik en kill. Og det, Ums stjæl min kill. Okay, nu skal vi være knight. Jeg tror faktisk, jeg... Og bagefter det her, ikke? Jeg ser lige, hvordan man opgraderer. Unsaved build. Edit build. Det er lige build. Ja, man kan trykke edit build, og så kan man sådan købe ting for gems. Ja. Har du den orange? Ja. Nej, det er fordi jeg har opgraderet, og så er det sådan min build 2. Jeg aner det ikke. Jeg aner det ikke, hvad det gør, men ja, den her er god at være assassin i. Hvad hed den her map? Jeg skal lige tjekke og se videoen igennem. Help me. No! Freaking light comes in! The freaking light comes in! When the freaking light comes in! When the night comes in with the KO! Det tog sådan lidt længere tid, jeg havde forventet det, jeg Tibor! Come in with the KO! Look, der er en med freaking fuld diamond og diamond sværd. Ja, det kan man købe. Jamen. Ja, jeg har lige dræbt en. Du så, hvad der? Jeg har ham. Så var det en anden, der killstillede. Hvad kan det her? Jeg aner ikke, men det ser god ud. Og man kan sådan ramme folk med noget, der hedder health smash. Pas på Ulms. Det skal du ikke. Jamen, der må fuld diamond og... Lukas, hvis du højreklik med sværet som knighting, så er der et eller andet, der hedder hit smash. Health smash hedder det. Health smash, jeg kan godt lide at rette dig. Men jeg kan ikke finde ham. Det er sygt irriterende. Nå ja, dem. Wow, der er to. Men jeg vil virkelig gerne finde ham. Bare spamklikker mig ud. Men også Wolf's Charge. Wolf's Charge? Ja. Nå ja, det er sådan... Han vil bare spamme på, det er jo Rusty. Det er på Ulms. Jeg fik op. Ja, du fik ham. Jeg fik op med min health smash. Og hvordan bruger man det? Bare højreklik med sværet. Jamen, hvordan var det, det virkede? Og hvorfor får du op der? Bare kan gå op her. Det giver sådan en syg meget skade. Nå. Det er ligesom sådan en crit, tror jeg. Hvor Ulms? Lukas, vi er Team Flawless. Ja. Det gør jeg ved godt, hvad den her video, du skal hedde. Ja. Team Flawless. Ja, så meget Team Flawless gang 2. Altså, jeg tænker lige, vi laver en runde mere med alle kidsen. Ja. Jeg kan godt lide Knight og Assassin kittet. Assassin kittet, det var ret godt. Nu begynder folk også at quitte. Ja. Beacon? Hvad er det for noget? Ja, det ved jeg ikke, hvad det er. Ja, Jeg kan faktisk godt se, hvad er. ja, jeg tror det er herhenne. Du skal lige være med at dø, tak. Ja, ups. Kan jeg godt få den? Nej, jeg tror... Eller jo, det må du faktisk godt. Jeg er alt for OV. Mountain? Det kan være det her. Det er over ved Beacon. Jeg bruger boot charge. Nej, sat op. Sat. Look, pop in mushroom stew. Hvorfor det? Vi dræbte Ums. Ja, men der var til gengæld en af os, så døde, så vi er ikke til Flawless. Nej, men han quittede. Du. Gjorde han? Ja. Okay, skal vi... Shaman Team, det Pyramid hedder den her. Jeg vil gerne være Ranger. Lukas, skal vi ikke gå Ranger? Skal vi... Nej, jeg går Assassin. Okay, så går vi begge to Assassin. Og så kører vi ned mod venstre, okay? Okay, du? Ja, okay. Og jeg er blå, er du? Jeg er også blå. Vi bliver bare ved med at være blå. Ja.
Jeg har speed 2. Sådan for evigt. Jeg har den for 1 sekund, men jeg er bare ved at stå. Ja, det er det. Når rocker sagde ud, det er ikke sådan noget, man er nede på 0 og så. Ja, det ved jeg. Det plejer den nemlig at være. Ja, men det er sådan, jeg kan godt lide det her. Hvis jeg synes, vi skal lave nogle flere videoer af det her, så ja, det skal vi. Og faktisk, I så sindssygt godt imod min prison-video. Ja. Altså, han lagde den op på sådan, like, en dag siden. Og det er fordi der var ham der bedst af dem, ikke? Ja. Han er den mest populære YouTuber, når det kommer til prison og sådan noget, i hele Danmark. Men Jeg tænkte nok, jeg havde hørt det navn før. Fest, Jeg var sådan, okay, fest, skal vi feste? Lucas, help me. Will you please? Oh, George. No, delete mensen. Jeg er død. Wow. Ja, der men Night Kittle. Oh, let's break it on. We're gonna. Ja, du fik ham. Vi er ikke Team Flawless på grund af dig. Men det var, jeg tror jeg blev dobbeltteamet eller sådan noget. Nej, jeg. Okay, vi mangler 2 fra Red Beans. Jeg håber virkelig ikke det. Ja, jeg teleporterer til dem. Okay, den ene er i deres spawn. Han er Ranger Kid. Ja, han er i deres spawn. Hvor er der spawn? Det er der. Du kan godt se der, hvor vi spawnede, ikke? Jo, det er det der med en blå flag. Så der ved det røde flag, der. Ikke? Derovre? Ja, der ved det røde flag, der står han. Og den anden... Ham, der er en på rettet. Det var ham der. Den anden, han er lige død. Ja, vi... Der var Spikey fik 3 kills igen. Det gjorde jeg også. Jeg fik Jeg 0. godt lide det der Tristan coming in with the kiss. KS. Det betyder for kills. Det betyder killsteal. Lucas? Ja? Okay, nu går vi Mage, okay? Mage. Er du klar hvor OP det er? Major Turbo. Ja. Jeg tjekker faktisk lige det der opgradering. Fisse. Det lyder sejt. Oh my god, der er mange ting at gøre. Nå, så kun 1000 gems og sådan noget. Ja, Fische level 5. Jeg er Fische level 5. Jeg aner ikke, hvad det gør, men det... Jeg har 13.260 1000? gems. Jeg vil gerne på flow. Ja. Men prøv at gå på rød. Nu er jeg one pure på red team. Jeg er jo red nu. Jeg er blå. Fordi så byttede vi bare team. Hvorfor vil du nu gerne være blå? Du er allerede blå. Nå ja, så vil jeg gerne være red. Nej, jeg tror vi kommer mod hinanden. Men jeg har ikke lyst til at dræbe dig. Nå, men så bare lade være med at dræbe mig. Ja, okay. Dammit. Man, jeg skal lige... Og Diamond Guy på det team. Ja, der er en Diamond Guy, men han har også fuld Diamond og Diamond økse. Det er ret OP. Men jeg er til gengæld Mage. Magen er... Ja, et Mage. Så hvis I spiller det her, ikke, så bare til Mage, fordi Mage er sindssygt. Lucas? Ui. Lucas? Min snowboard er åbenbart sådan... Hvad så, Lucas? What? Hvordan gjorde du det? Aha. He's not ninja. But he's not ninja. Og du er ninja. Mand. Gør det. Hvor er mit team dårligt? I går til Junior Kald. Altså seriøst. I går til Junior Kill. I går til Vi var like 1, 2, 3 Rangers og 1 Brute. Yay. Lucas? Ja. Jeg tror faktisk mit hold vinder. Det er stadig irriterende. Skal vi gå hen til en anden lobby? Jo. Nej. Lad os bare blive her.
Fordi så laver vi videoen færdig her, og så næste gang, eller lige her bagefter. Gør du ikke også det? Ja, hvad? Gør du ikke også lige kæft at spise noget mad? Jo, gør jeg. Nej, jeg spiser sådan en chokofant. Damn, jeg holder. Alright. Nu kan jeg eller rulle. Damn, der er kun én tilbage på min side. Ja, han er død. Men Tristan? Jeg har et klud og gæt hvem det eller Mig. Jamen Tristan? Bagefter det her, ikke? Skal vi så ikke lave sådan øver som mage på video og sådan noget? Nu er det night. Night Kid? Head Smash. Ja, det havde jeg råd til. Det tror jeg opgradere. Throw your eggs. Og False Charge er helt oppe. Jamen, jeg har ikke råd til det. Nu. Charge level en halv. Så er vi på samme hold. Hvad du? Jeg er rød. Ja, jeg er red bean. Men som nok. Jeg tror den er sådan en halv times. Ja. Klokken 9 nu. Ja. Jeg spiller sgu da net. Og jeg skal lige 2, når jeg har både charge. Har du ikke kun spillet det? Nej, det er bare fordi jeg har opgraderet det. Så. Jeg tror bare det er. Du kan spørge, hvad min motto er. Hvad? Mage is major trouble for you. Sådan, jeg er lige bag ved dig. Jeg er din sauce, som vi kalder det. Er du min backup sauce? Jeg kan ikke finde den, jeg kan kun finde nogle kiste. Jeg blev slået af et eller andet. Der er vist sådan archer der sådan. Lukas, jeg kan se dem alle. De er Men sådan nogle campers. hvor er det? Jeg ved, den er waterborg. Ja. Jeg kan godt lide, når du går over den, ikke? Ja. Så står der no effects. Lukas, kommer du også der? Der var en, der lige ramte på mage. Jeg er over ved deres vogn nu. Jeg tjekker lige om. Over i deres vogn, okay, jeg tjekkede lige om der var nogen, der bare så skiftede. Jeg er henne ved deres vogn. Jeg er ret sikker på, at du ikke er her. Du var her, ingen så jeg nok har opdaget dig. For længst. Så sådan hjælper. Hjælp mig. Jeg er lige i gang med at hjælpe en anden her. Jeg tror, der er 2 brute guys. Ja, jeg fik lige hjælp af vores teammate. Jeg er nødt til at lave lillepad-parkour for at komme hen til ham her. Noobs! Bring it! Go! Spam noobs! Lukas, havde du ikke også på spam noobs? Jo. Jamen, jeg skal lige... Folkens, Ja? jeg tror desværre, at når Lukas han dør, ikke? Ja, hvis jeg dør. Altså ikke sådan for real, når han dør her i det spil. Så, det er vist desværre noget. Ja. Lukas, skynd dig op, nu kommer beaconen snart. Det var ham der bare mig nu. Pas på, han er meget sneaky. Ikke løb efter ham, ikke løb efter ham. Okay, han vil have den. Lukas, der er beacon. Han skriver, at du er nu. Jeg outdyrkede det bare, det er noob. Det er ham, der er noob. Lukas? Ja. Nu kommer der beacon herinde i midten, tror jeg.
Wow, så nu prøver at snitte den. Nej, det er i bare. Du kan gå ind i laden. Åh. Så får den også power. Der er flere der. Luft lige derinde. Du skal blive derinde. Ja, det bliver der. Se, den går op til der nummer. Yes! Ej, så vinder man med det samme. Yeah, GG! GG! Okay. Det er hacks! Ja, right. Jeg er bare god, mand. Nå, men alle sammen. Så sådan, vi stopper videoen nu, ikke? Ja, så skal jeg lige skrive, hvad er det nu, man gør for at gå ud? Der er ikke noget ud. Nå, men håber I kunne lide videoen. Husk at like, subscribe, læg en kommentar dernede. Farvel alle sammen, og hej hej.